Hi, guter Gudina. Willkommen zu einer mehr Minecraft, oder Big Dig. Jeg tænkte på at flytte alle mit maskinværk ned i den der, ind i den der anden dimension. Prøv lige vent. Kan jeg ikke lige lave en kiste til? Kan man det? Nej, det kunne man ikke. Sådan. Bare lige smide nogle af de her magiske kager ind. Enchanted Book? Jeg aner ikke engang, hvad den gør. Kan man bare sætte... Hvordan? Kan man for eksempel tage... Gør sådan der? Nej. Kunne man gøre... Sådan der? Nej. Nå, jeg aner ikke, hvad den bruges til. Hvad med det her te? Kan man drikke det? Giver det liv? Nej, det gør det ikke. Hvorfor bliver jeg ved med at være i cheat mode? Apple juice makes you feel legendary. Nå. Jeg har fundet en bil. Steadfast drone, okay. Bare lige dump noget alt det her. Godt, så skal jeg bare lige have fundet ud af... Jeg tror, det var egentlig... Var det cobblestone, jeg havde smidt derind? Ja, det var cobblestone. Hvorfor virker det egentlig så random? What? Det er sært. Okay, det er ligesom om man udskifter blokken ved at trykke på det. Weird. Nå, men noget jeg godt lige vil finde ud af. Åh, jeg skal have min crescent hammer. Giv den der et slag. Nej, noget jeg lige skulle finde ud af, det var, om jeg kunne lave en infinite water source derinde. I den der verden derinde. Læg der. Nå ja, egentlig også lige noget, jeg kom til at undre mig over. Hvad nu, hvis jeg bruger mit sværd til at lave en dør her, lad os sige her. Vil det så lede mig ind i mit rum? Nope. Det leder mig hen i en helt anden verden. Okay, never mind. Ja. Rift remover. Banish rift. Nej. Lad os se. Okay. Bum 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 bum. Nej, jeg skulle herind. Og så banker vi det der ud, det der ud, det der ud. Det der. Okay, lad os se. Aha. Hehe. Okay, så den anden ting, jeg vil teste.
Hvad kan man kaste ting igennem her? Okay, det kan man. Men det lukker sig også døren. Så det er til. Okay, jeg kan vide, om en ender chest vil lede ting igennem. Nej, en anden ting jeg lige vil teste, det var... brænder ting. For eksempel brænder den der, mens at jeg er herinde. Hvis jeg nu lige venter lidt. Du, bliver det ved med at køre derinde i den anden verden? Så hvis jeg prøver at gå tilbage. Jo, den var på 47, var den ikke? Okay, den er på... Okay, den er på 6... Okay, den er på 5 nu. Okay, jeg venter lige til den... Okay. Da-da-da. Så gør jeg lige... Sådan. Og... Jo, den kører. Det vil sige, jeg kan godt flytte hele det her... ind i den anden verden. Og så vil det stå og køre ind i den anden verden. Tænker jeg. Sweet. Hvad er der sket her? Det er nok det der rift, jeg er kommet, jeg har lavet. Var det ikke det der? Nej, det var ikke det der træ. Det var ikke det træ. Det må være det her så. There we go. Godt nok. Ja, så skal vi have lavet en pumpe. Ikke en pump. Sådan så jeg kan... Således at jeg kan blive ved med at suge vand op til den her steam engine. Sådan så jeg fra min... fra den her... Kan blive ved med at suge vand op. Og smide over i steam engine, så den aldrig lever tør for vand. Der skal jeg bruge en masse jern til. Så det ud til... iron. Kan vi egentlig lave dem her tilbage til bars igen? Sådan noget. Bare iron. Så vi skal polarize jern. Mangler brændstof. Jeg må hellere lige hente noget mere vand. Hvad sker der? Nej. Den må komme hjem. Tak. Godt nok. Og så kommer jeg i tanke om, at jeg skal egentlig lige finde nogle kaktusser. Fordi jeg skal da lave waterproofing. Åh, det er nat. Sov. Jeg skal ud og finde kaktusser. Så hvad vej vil være godt for kaktusser? Nej, mange af mine træer er kommet op. Måske den her vej for kaktusser? Kaktusser! Skulle gerne... finde en ørken eller sådan et eller andet. Godt nok, det er en kæmpe pege om den her. Det ser ikke ud som det bliver ørken den her retning, gør det? Hvad er dævlen?
Okay. Det ser ud som om Paxos ikke virker som værende compatible med det der. Det der mod, der lagde en fælde hele træet på en gang. Okay. Er det sne eller? Nej, okay. Det er sne. Det var ikke ørken. Jeg kunne se på minimappet. Jamen, det er jo sådan rimelig meget det modsatte af en ørken. Flot. Kaktuser? Er der andre måder at lave det der waterproofing? Waterproof, det der. Beeswax. Cactus green. Beeswax. Ja, det er de to. Hvordan kan jeg få beeswax? Det får jeg for at centrifugere en sådan en eller anden form for honeycomb. Og den får man ved at have bier i apiaries, er det ikke? Der. Apiary. Og der skal man have en impregnated casing. Og til det, der skal du have seed oil. Og du skal have en carpenter. Det kan være, jeg skulle prøve at fokusere på det. Så kunne jeg også få gang i noget med nogle bier. Men det kræver også alt sammen buildcraft energi, som så igen kræver. Eller. What? Hvad er det? Er det olie? Sådan nogle klamme søer. Rolig. Rolig. Nej, men ja, det kræver jo så igen, at helst, at jeg har noget waterproofing. Og hvad er det her? Er det sådan en blåbær, eller hvad? Ej. Så er lige alle bærene her. Ja, ja, blueberries. Kan jeg spise dem? Og de mætter ikke for møg. Nå. Come on, kaktus. Ej, så er der en sump derovre. Sump er ikke godt nok. Hvorfor en ørken eller noget andet? Det var en lille blæksprut. Hvad jeg lige skulle nakke dem, just in case jeg får brug for blæk. 4 blæk. Og nogle squids tentacles. Cool. Hvad kan man bruge dem til? Lad os se. Squid sushi. Jeg kan også kurere det. Hvordan nu? Hvis der lige tilfældigvis er nogle åkander herovre. I swamp biome. Så kan jeg lige få mig en squid sushi her. Der. Yes. Var der ikke en til her? Jo. Ja, lad mig lige se. Ah, det er den sidste også. Jeg ved, hvor meget det mætter. Står der noget på det? Nej. Cool.
Ja, det er lidt cool. Og mit store træ er derovre. Det er altid godt. Til vejvisning. Kaktus. Åh. Gummitræer. Så. Her kunne du godt finde på at være en ørken den her vej. Ikke? Come on. Bare kyllinger. Oh. Hvad er det her? Barley. Cool. Så er der noget mystisk her. Aluminium gravel ore. Cool. Aluminium. Hvad er det her så? Nå, det var raspberries. Hindbær. Okay. Oh, jo, se. Whoa, what the fudge? Men der er ørken. Det er egentlig mest det, jeg er begejstret over. Vent. Verdens dårligste byggemateriale. Således. What? Er det her Vanilla Minecraft? Er der kommet sådan noget her i Vanilla Minecraft? Ja, det er der vel ikke. Hvad? Dævlen. Jeg skulle lige sige, tør jeg gå herned? Så det er Iron Golems, det her, ikke? Jo, det må det være. Hvad så? Det var ikke så bare fredeligt her, eller? Køer og grise. Så vi trade, eller hvad? Ikke ligefrem nogle ting, jeg har brug for. Jeg kan få emeralder der. Så lidt buggy vand her. Cool. Der er nogle chests herovre. En enkelt kobbelstål. Det har jeg aldrig set før, sådan noget her. Hvis det er noget nyt vanilla, så... i hvert fald noget, jeg er gået glip af. Men jeg fandt... jeg skulle lige til at sige, jeg har fundet én kaktus. Det er så... tre... og så en fjerde derovre. Jeg ved om det... ikke, jo! Jeg ved om det ikke er nok. I første omgang. Så kan jeg altid så dem. Der er nogle flere her. Cool. Der er også noget her. Hvad dævlen? Hvad hed det? Saguaro kaktus. Cool. Kan jeg også få cactus green ud af det? Grows like a tree, gives fruit after a rainstorm. Weird. Den sidste kan jeg ikke nå.
Åh gud. Der var en af stykkerne, der faldt ned. Oven på kaktusen og destruerer sig selv. Yes. Så nu har jeg 17 kaktus, det er i hvert fald rigeligt, så kan jeg også plante noget af det. Okay, løb, løb, løb. Men jeg kunne sådan set også bare cut her, og så ses vi næste gang hen i huset igen. Så hej hej!